virker ikke godt, det her. Du behøver heller ikke køre så stærkt. Altså, det ja. Jeg gør, hvad jeg kan. Det er der sådan et 7-3 her, jeg fik dig. Jeg fik dig. Godt op, det. Ja, præcis. Jeg skulle lige arme der panseren væk. Sådan er det jo bare. Ja, det gør. Ja. Goddag her. Hej. Jeg ser kørekorten der. Det vil jeg rasende gerne sige ja til, men de ligger i min egen bil. Må jeg give dig et CPR-nummer? Både mobiltelefon og kørekort, eller har du det på mobilen? Jeg har ikke kørekortet på mobilen. Kan jeg hente det lynhurtigt? Prøv at snakke om det der, som jeg synes ligner en hockeystav. Og det er det. Jeg kan nærmest ikke være kritisk omkring den. Jeg elsker den vogn. Du er ellers notorisk meget kritisk. Jamen, jeg er en sur gammel mand i bund og grund. Men den her... Ej, hvor skal jeg bede om den? Hej, jeg hedder Christian. Velkommen til Cito Car Lease. Jeg står herude i Nordhavn i dag med vores 750'er. En G11, som jeg synes er en af de absolut flotteste generationer af 7-serien. Jeg er af den generation, hvor det var i 38'eren, der var det helt store. Og jeg synes stadigvæk, det er en af de smukkeste sedaner, som nogensinde er blevet tegnet. Hvad Chris Bangle lavede med i 65'eren, den var... Jeg vil gerne sige forud for sin tid, men det er heller ikke et design, der er ældet særlig godt. Den sidste nye G70'eren, synes jeg altså fysisk gør ondt i øjnene at kigge på, hvorimod jeg synes, det her det er en harmonisk drøm med linjerne henad. Der er én ting, som jeg ikke forstår. Jeg har vitterligt måttet lede efter noget negativt at sige omkring den. Jeg synes, at linjen hernede faktisk ligner en hockeystav. Altså det ser sådan lidt ud, som jeg lige kan klikke den af, og så begynder at skyde til en puk. Men derudover, så synes jeg, at alting ved den her bil fungerer. Og undskyld, hvis det bliver lidt for overpositivt, men jeg er helt vild med den vogn her. Lige den her er lavet i en mineralvejs. Der er noget mere dybde, noget mere perlemor i forhold til den her Alpine-vejs, som vi ellers ser de fleste BMW'er i. Der er en brun kabine i, og jeg må indrømme, den deler altså vandene på kontoret. Jeg personligt synes, det er helt vildt fedt, undskyld formuleringen, men jeg synes, det er helt vildt fedt, når folk de tør spække noget, hvor det ikke er grå eller sort, hvor man kigger mere på videresalgsværdien, men du tør personalisere det. Det er en bil, der er spækket specifikt til dig. Motoriseringen i den her er, jeg vil egentlig kalde det en ministerbil, men de har en håndfuld af dem. Der er en gammel 760'er, så er der nogle 730'er, og så er der nogle nye 745 E'er. Her lander vi et godt sted midt imellem. Du kan nemt køre fra Uffe Ellemann, når han kommer hans. Der er lidt mere benplads, fordi hans er en G12'er, altså med den lange wheelbase, hvad det hedder på dansk. Den er endnu med forøget akselafstand. Og her har vi en kortere akselafstand, men med den 4,4 liters V8. En dejlig roligt størrelse, når du sætter den i Comfort Plus. Luftundervognen, den stemmer sig af, og du bare sådan glider, jeg har lige gjort det på vejen herind, bare glider ned gennem Bredegade. Den tager bumpene på den mest imponerende måde. Hvis du så sætter den i sport, du kommer ud over en lille landvej, jamen så er det et helt andet køretøj. Men lad os gå ind og snakke lidt mere om, hvad det egentlig er for et køretøj. Når jeg brugte et eksempel med ministerbilerne før, så er der i øjeblikket, også af den her generation, flere danske ministerbiler i brug i øjeblikket. Det er med en lidt længere akselafstand end den her, men der er stadigvæk rigeligt med plads og komfort bag i den her. Og det er tydeligt at se, at det er S-klasse-segmentet, som BMW er gået med her. Der er egentlig 3 konkurrenter her. Der er en A8, der er en S-klasse, og der er 7-serien. 7-serien i den overgang her brillerede med teknologi. Jeg kan fra, hvor jeg sidder og styrer sædet foran mig, hvis jeg gerne vil skærme sådan en lille smule mere af fra den verden udenfor, jamen så kan jeg trykke på en knap her, så glider alting op. Der er lidt mere privatliv omkring det, og den blænder også af for solen. I alt sidder du sublimt om. Jeg kan faktisk styre det meste. Jeg kan skrue lidt op og ned for lyden, jeg kan styre kabinebelysningen, klimakomforten, og jeg kan også følge med i den køredata, der er oppe foran. Så bilen er lavet til at blive kørt rundt i, men det er der, hvor 7-serien den adskiller sig fra sine 2 primære konkurrenter. Den her er også sjov at køre i. Alting heromme er dyre materialer. Der er ikke noget plastik, du rører ved. Det er læder, det er metal. Alt, hvad du ser, er det er. Der er ikke noget, der skal ligne at være noget andet, og der er en enorm følelse af kvalitet heromme, som jeg sidder faktisk også helt vildt godt i. Men igen, det er også en bil, der er sjov at køre selv. Det her var for ny en enormt dyr bil. Vi snakker over 2 millioner kroner på dansk plader. I dag, den har kørt en lille smule, den har været på planeten i et par år. Du kan faktisk komme ud og køre i den vogn her, hvis du lægger. Jeg mener, det er lige omkring 60.000 kroner, så koster den under 6500 om måneden. Og det synes jeg er et, på godt dansk, value proposition, der er ganske unikt. Du får usandsynligt meget bil for pengene.
Og som sagt, du kan sidde heromme i udsøgt komfort, eller du kan køre en tur i den, og der bliver det en helt anden bil. De driving modes, der er i den, er intet mindre end sublime. Undskyld, kunne jeg bede om en espresso, og gerne med lidt fart på, tak? Jeg kan ikke lade være, sorry. Hvad var tanken med skuddet her? Det var bare at lave sådan lidt overskudsagtigt. Lidt overskudsagtigt? Okay, det gør vi bare. Jeg ved jo godt, jeg har overdrevet. For at vise, hvor meget plads der er bag den her. Ja, lad os være ærlige. Jeg har kørt sædet frem. Men det er også, fordi jeg kan det fra den her. Kan vi vitterligt sætte mig ned? Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan gøre det, hvis der sidder en i sædet. Det kunne egentlig være meget sjovt, så man er sikker på, at ungerne ikke pludselig får en god idé, om jeg sætter op i forruden. Men det er en helt anden idé. Du kan, det er solbeskyttelse, klimakomforten. Jeg kan også sidde og styre, hvad der sker i radioen. Der, Radio Gladsaxe, guld, P3. Og ja, det som der står her, det er bare en Samsung iPad, eller iPad, det hedder det ikke. Det er bare en Samsung-tablet, der er sat ind i bilen. Men da de var de første, der gjorde det, og det var i en tid, hvor at den her kørende iPad, a.k.a. Teslaen, ikke rigtig havde haft sit helt store indtog endnu, så synes jeg stadig, fordi det her, det er en del af bilen. Det er ikke den primære. Det er et add-on, det er et gimmick. Faktisk, når man sætter den ned i her, kan sådan en lille stålarm ned, lige at holde fast i den. Jeg er helt vild med de der små detaljer. Du kan selvfølgelig spække den med køleskab og alt muligt andet, hvis du vil det, men den her er lavet mere til hverdag. Lydpakken er exceptionel. Læderet er en helt anden kvalitet. Det er ikke det der, du oplever i så mange andre biler, som hvad de kalder det, vegansk læder eller sådan noget andet. Det er føles vitterligt som hud. Og det er bare et virkelig, virkelig rart sted at være. Med de penge, som den her bil koster, så er det også en bil, der skal kunne det hele. Og det kan den også. Du kan både blive kørt i den, du kan også køre i den. Så lad os hoppe op foran og tale lidt mere omkring, hvordan det er, når du selv sidder bag rattet. Et af de steder, hvor jeg synes G11'eren den virkelig excellerer, det er, når du kommer bag rattet. Ja, det er et fantastisk sted at være, når du sidder bag i den. Men at du også kan komme op foran i den, er... Jeg er bange for, at det ender med at blive alt for positivt og alt for ukritisk, men jeg er helt vild med den vogn her. Ja, jeg er også umiddelbart glad for BMW, at jeg har haft nogle stykker. Kabinen er... Men det er en evolution af det, du kender. Det tager sekunder, så føler du dig hjemme i den. Alting foregår så uanstrengt, tror jeg er det bedste ord. Undervognen her, nu lige i øjeblikket kører vi i Comfort Plus, og der er sådan på, jeg vil ikke sige Rolls Royce vis, men luftundervognen gør, at den wafter dig ud af. Den absorberer virkelig alting under dig, og du er enormt isoleret. Det er sådan et sted, hvor det er et rum og et space at være i, hvor du trækker vejret 2 gange, tager mig selv i dag lidt mere plads til at lukke folk ud, fordi du bare sidder og slapper af i den her enormt flotte kabine. Der er det er en stor bil, det kan vi ikke løbe fra. Den vejer lige over 1900 kilo, faktisk meget det samme som vores 330 E'er, og bilen her maskerer den vægt enormt flot også. Hvor den seneste generation 3-serie føles lidt som en større bil, når du kører i den, så har den her sådan, næsten det med omvendt proportionalitet, at hvis du sætter den i sport og stiver undervognen op, ja, når den skal fordele vægten, så sætter den sig, men når den så er der, så bliver den også der. Det er enormt intuitivt i styretøjet, og bilen opfører sig egentlig som det lyder næsten sådan, hvad hedder det? Fanden jeg leder efter. Det lyder næsten stereotypt at sige, at bilen den krymper omkring sig. Men det er virkelig den følelse, du har. Du glemmer, hvor stor en akselafstand der er. Du glemmer, hvor lang en bil det egentlig er, når du ligger og kører i den. Særligt, når du tager den ud over en lille landvej. Og der er i den her bil, jeg er det gammeldags, men jeg synes, der er alt, hvad jeg skal bruge. Altså, der er også innovative ting. Nu var gesture controllen var der også i 3-serien. Det her var der, hvor den blev introduceret. Der er et Bauer & Wilkins lydanlæg i den her, som er fantastisk. Der er alle de selvkørende modes osv. Det er mindre imponerende i dag, end det var dengang. Laserlyset, den her lyser op over 0,5 kilometer foran dig, samtidig med, at den lader være med at blænde de forankørende. Og det er bare, altså sætter du den i den adaptive mode, sætter du alle køreassistenterne til, jamen så har du en form for en kørende bottler, der ligesom gør tingene for dig på forhånd, og det er et enormt rart sted at være. Men det er jo de der 360-grader kameraer, det vil sige, at den tager alle kameraerne,
der sidder hele vejen rundt om bilen, genererer en 3D-model af selve bilen og sætter ind midt i, sådan så du egentlig kan se den fra alle sider på én gang. Nu lader jeg lige mærke til den herovre ved vaskeanlæg, sådan så at du ved, at du får kørt ind uden at få trukket fælgen af, når du skal ind i de her skinner, som du kører op i. Hvis du skal sætte en anhængertrailer på, eller en anhænger, hvis du skal have trailer koblet på, så kan du gå derind i forhindringsmarkeringer. Det er faktisk, altså, ja, det kan sgu godt være, at det her det er et nogle år gammelt system. Jeg synes stadig, det er vildt imponerende. Så den deroppe, så kan jeg gå hele vejen rundt om. Så kan du panorere hele vejen rundt om bilen. Ved baggrund af det data, den trækker ind via kameraerne. Det er altså bare decideret imponerende. Nu sidder jeg og taler om alt det enormt meget udstyr, der er i den. Laserlyset løser op næsten over en halv kilometer fremadrettet, 360 graders kamera. Så er det også værd at nævne nøglen. Nøglen det er ikke helt James Bond fra GoldenEye, hvor han kan sidde med sin Nokia 95 Communicator. Skal du ind i en for snæver parkeringsplads, eller skal du have den ud et eller andet sted, fordi der er nogen, der har gjort dig tjenesten og parkeret så tæt på, at du ikke kan komme ind i den, så kan du vitterligt bakke den ind og ud via nøglen. Lidt gimmicky, ja, men som en tech-nørd, så vil det bare altid være fedt. Den er lidt stor. Du kan også bare bruge de almindelige. Når du skal sætte den til at lade, så sætter du den bare hernede i. Så er der altid strøm på den. Igen, det var spidsen af spidsen, da det her kom ud. Det er stadig bestemt ikke noget, du ser hver dag. Hvor mange gange man rent faktisk ender med at bruge det, det ved jeg ikke. Men den dag, du kommer ud fra et supermarked eller et eller andet, og du har været i Bilka eller på Strøget, og du er helt bokset inden af 2 varevogne, der vil jeg altså gerne have den funktion. Jeg kunne godt tænke mig at stå med det problem en dag, så jeg kunne få lov at løse den. Jeg synes, det er en fed detalje. Du kan vitterligt få flere forskellige biler at køre i. Sporten, det ændrer styretøjet, det ændrer undervognen. Ja, den vil altid være mere svævende end de andre BMW'er, blandt andet grund af luftundervognen, også sin størrelse, også sin akselafstand. Så det kan ikke fysisk være anderledes. Men at du kan de ting med den. Nu står den her også på et par Cup Sport 4, tror jeg det er, eller 4S'er. Så der er alt det sportsled, du kan forvente, og langt mere end det i den her store bil. Den her adaptive indstilling, der er til det hele, jamen jeg har døbt den BMW Butleren, for jeg synes, den vitterligt, det virker som om, den næsten ved, hvad jeg har tænkt mig at gøre det, inden jeg gør det. Nogle gange, hvis du kører i comfort mode, du skal lave en overhaling, så kan man godt sidde og vente på, at motoren får gearet ned. Hvis den er i sport, så er den en lille smule for hård, selvom du sætter den i individual osv. Men individual mode, eller adaptive mode, er jo lidt ligesom det, Bentley lavede, der bare hedder Bentley Mode, hvor du får det bedste af alle verdener. Noget af det, som den jo også gør, er, at den bruger GPS og kortdata til at læse vejen foran dig, den vej rundt, sådan forafstemme undervognen til de kurver, du måtte gå ind i og sådan nogle ting. Det giver alt i alt en, igen, ubesværet, fantastisk bil at køre i, som har en imponerende agilitet, særligt til betragtning af den størrelse. Altså en S-klasse er kompromisløst en S-klasse. Du har ingen føling med noget som helst. Her har du rent faktisk et styretøj, som giver noget feedback. Det er lidt ligesom det der med, at en Rolls Royce bliver du kørt i, og en Bentley, den kører du selv. Og der vil sige, den parallel kan man godt sætte op, hvis vi kigger på, hvad BMW har gjort i den klasse her, kontra hvad Mercedes vælger at gøre i den klasse her. Du behøver heller ikke køre så stærkt. Altså, det ja. Jeg gør, hvad jeg kan. Det er der sådan et 7-3 her, jeg fik dig. Jeg fik dig. Godt op, det. Ja, præcis. Jeg skulle lige arme der panseren væk. Sådan er det jo bare. Ja, det gør. Ja. Goddag her. Må jeg se kørekort engang? Det vil jeg rasende gerne sige ja til, men de ligger i min egen bil. Må jeg give dig et CPR-nummer? Både mobiltelefon og kørekort, eller har du det på mobilen? Jeg har ikke kørekortet på mobilen. Kan jeg hente det lynhurtigt? Hvordan var din close encounter med ordensmagten? Jamen, det var jo fint. Altså, han ser en mørkhåret mand i en 7-serie på prøveplader. Jeg synes jo ikke nødvendigvis, jeg kan fortænke ham i det. Altså, Christian, siger du? Nå, ja, okay. Ja, han var jo, altså, han sød, stille og rar mand, der passer sit arbejde. Det kan man ikke fortænke ham i. Nu ligger han bag os, og vi kører lige ekstraordinært pænt. Det gør vi jo altid, men særskilt meget lige nu, indtil vi lige kan få vendt rundt og komme ud på hovedvejen igen. Vi er ude at passe vores arbejde, han er ude at passe hans. Det er fint, at du lige bliver kontrolleret en gang imellem. Det sætter vi andre stor pris på. Jamen, lige sådan tager toppen af det værste der, ikke? Jo. Vægten er jo blandt andet holdt nede af noget af det her carbon core-teknologi, som de har smidt ind i den. Lad os være ærlige. En af årsagerne til det er, at BMW's satsning på i3'eren og i8'eren ikke helt gik som ønsket, og den vej rundt, så kunne de så godt bruge den her fabrik, de nu havde bygget, / købt,
til at gøre et eller andet. Så der er nogle enkelte konstruktioner i den. Jeg har svært ved at finde data på, hvor meget der egentlig er sparet. Nogle siger op mod 200 kilo. I hvert fald har man brugt det til at holde vægten nede. Man kan se, fordi meget af det er brugt i tagkonstruktionen, altså det, der forbinder A, B og C-stolpen, så har man også prøvet at synke tyngdepunktet. Om det er noget af det, som jeg synes, man mærker, når vægten den ligesom bliver kamufleret relativt godt. Som nævnt, så den sætter sig, den krænger lidt, men når den så gør det, ligesom luftpuderne der kommer på plads, så bliver den der også, og bliver til en BMW. Det kan godt være, at det er det, der er del af The Magic Sauce, som de får til at fungere. Det er jeg ikke klog nok til at udtale mig omkring. Jeg ved i hvert fald, det er der. Det er noget, de fremhæver. De laver nogle tårnstivere i deres M-produkter, som også bliver lavet i kulfiber, og det er jo så, fordi de har de her fabrikker, fordi det ikke helt lykkes med noget af det elvogn. Det bliver spændende at se, hvad der sker med de nye, der kommer. Der er en masse spændende ting på vej for BMW. Og så håber jeg meget, at vi kommer tilbage til noget af det designsprog, som vi ser her, som vi har set tidligere, og ikke de her... Jeg mangler pæne ord at sige omkring, hvad jeg synes om det moderne designsprog. Det er svært for mig at sige, at jeg er glad for BMW, som tingene er lige nu. Jeg kan ikke genkende brandet, jeg kan slet ikke kende deres designstil. De kører fint, de kører faktisk rigtig godt, det er slet ikke det. Problemet er bare, at det er de decideret grimme biler. Nu har de været efter 5-serien også. Mere eller mindre det eneste, der står tilbage i programserien, er nærmest 8'eren og 3'eren. Alt andet er blandt de grimmeste ting, der er i markedet. Der findes pænere Kia'er end den nye 2-serie. Og selv det, synes jeg næsten er fornærmet designet fra Kia. 7-serien, 2-serien, den nye 1'er er så anstrengende, at jeg næsten kan mærke min optiske nerve begynde at krampe. Det er rædselsfuldt for en relativt inkarneret BMW-fan at se, hvad der sker i øjeblikket. Tilbage til det her. Tilbage til det, som jeg tror skabte BMW som et brand, og skabte de, jeg kan ikke sige fanatiske tilhængere, men i hvert fald nogle af de mennesker, som virkelig så holdt af mærket, og de ting, de lavede, som sådan noget som det her, der er intet mindre end fantastisk. Og en ting, som vi sad og snakkede om her, da vi var på vej, da vi skød noget af det andet inde i København, nu er vi herude på landet igen, hvor vi ligger og laver lidt. Den her store bil, det er en 4,4 liters V8. Og 450 heste, 650 Newton. Bilen vejer i Top Gear matematik 2 ton. Over de sidste 12.000 km har den et gennemsnit på 10,9 km på literen. Det synes jeg er intet mindre end fantastisk imponerende. Jeg havde regnet med, at den ville have gået måske 8. Når du kigger på, hvad det er, hvor meget ydelse der er, og hvor mange ting den skal køre og drive, så jeg er intet mindre end imponeret. Hvis du vil se den, hvis du vil have den, så kom ned ad Sydmotorvejen, drej af ved Greve C, drej til højre den første rundkørsel, venstre i den næste, så ligger vi inde på venstre hånd. Der står den til dig. Det er en bil, vi har købt til lager, fordi vi alle sammen er ret vilde med den. Så den står hernede og er klar til at komme ud og køre, hvis du er interesseret i den. Jeg glæder mig til at høre fra dig.